Så starter turen til Tranekær 2026. Der er vi ud til bilen nu, hvor mine 2 co-pilots sidder klar ude, og dem får I lov at hilse på nu. Prøv lige at se, hvem der sidder herinde. Co-pilot 1, co-pilot 2. I er begge to klar til, at vi skal afsted sammen. Ja. Yes! Så er vi lige drejet fra ved Odense. Vi er lige kørt forbi Jeppe og Heidi herinde. Og hvorfor har vi kørt forbi dem før? Der står jo traileren. Den er bare flad på det ene dæk. Det skulle da noget være noget. Så nu har vi brugt 3 timer på at skaffe 2 nye dæk til den her trailer. Og også prøve at vente lidt på vejhjælp, som jo skal komme og hjælpe. Dækket på traileren er stået af. Så nu lader det til, at vi kommer først frem alligevel. Så må vi jo se, hvor sent de lander med traileren. De skulle have vejhjælp. Og hvornår vi kan begynde at stille leg op. Så det kan godt være, det bliver sådan en af de gange, vi skal stille leg op i mørke. Det må vi se til. Det bliver spændende. Ja, det bliver spændende. Så er vi altså landet. Jeg har lige sat et lille telt op herover. Børnene de kravler i skygge her. Som sagt, så er kareten jo med resten af lejren. Den er ligesom gået i stå et eller andet sted ude foran Odense. Vi sidder lige og kigger på alle dem, der står og koger derude. Mor, hun er lige landet. Hun holder derovre, ikke om? I hendes tuk-tuk-bil. Og ellers så er der bare 600 grader derude på pladsen lige nu. Så ja. Og vi venter stadig på Jeppe og Heidi, hvor end de må være i landet. Så er trailerbilen kommet til værksted. Og det er jo så det med at få noget af, der ikke kan køre. Så det tager vi også lige. Teltet op. Vi venter stadigvæk på Jeppe og Heidi. Men til gengæld så har vi sat os her og nyder, at man kan få en sodavand her. Og at der er blevet overskyet. Så nu er der bare 4-25 grader og overskyet. Men det er meget bedre end 4-25-26 grader og sol ud over det hele. Så er traileren landet, ikke også, Jeppe? Og klokken er 6:15. Og vi skal til at stille leg op nu. Det bliver fedt. Det er det, de unge gerne vil have. Så bliver der spist aftensmad. Pizza på plænen. Vi er så småt gået i gang med at prøve at rejse lidt telte, men jorden er simpelthen beton herude lige nu, så det tager lige lidt ekstra tid. Så er der altså fælles samling lige, hvor vi lige får lidt info at vide. Masser af folk, og Tobi han forklarer selvfølgelig. Så siger klokken 8:30. De fleste telte til at bo i er ved at være sat op. Men solsejlet, det ligger stadig der. Så er solsejlet også ved at være op. Der bliver samlet møbler nu. Klokken er 9:15. Så er solsejlet delen høvl med godt nok rejst. Ja. Og vi holder rejsegilde her nu. Rejsegilde? Ja. Rejsegilde. Ja, altså. Men hvor er pølserne så? Ja, hvor er pølserne egentlig? Og majstangen. Ja. Og min pølse, den er simpelthen... Der er rejsegilde, og alle er lykkelige. Så er vi altså på vej i seng. Vi har lige sendt Camilla en tur ud med lys og lygte. Og ja, der er nogle få, der sidder nede i solsejlet nu. Så resten af os, vi kravler altså i seng. Så er vi dermed stået op. Og lige nu der er vi blevet vækket til, at Thor han fejrer, at vi fik stillet leg op i går. Thor har rejsegilde. Det holder han i hvert fald. Masser af rejsegilde. Rejsegilde! Kan vi lige starte med Og du er også på rejsegilde derovre. Det er altså en hård start. Ja, men sådan er det bare. Men det er Thor, der har dikteret det, så Ja, det er Thor, der dikterer. ja, det kan du ikke gøre noget ved. Og prøv lige at se her, når et morgenbord var. Og brød af alverdens slags. Det kan vi altså godt lide. Så regner det altså udenfor. Sådan virkelig. Regne. Vi tester soltegn lige nu, jamen. Og vi har sat Musse strategisk dernede, fordi hun hyler op, hvis det begynder at regne ned på hende. Så der er ikke noget regn endnu. Og vi har sat Freja herude, det er for at teste, at det ikke regner sidelæns ind. Så vi har gang i den helt store test. Så er det værste regn taget af. Det drypper ikke længere ned på nogen. Der sidder våde børn derovre. Flere våde børn. Jeppe. Og flere våde børn. Jeg ved
ikke, om det fremgår så tydeligt på video her, men lige nu, der står teltene altså og damper. Fordi solen den er så hissig. Så der bare står, det ligner, at de røger noget inde i dem. Så er lidt af hjelmene kommet ud. Gaberland mangler lige en 11 stykker mere. Så er de ved at være der. Hvor er den der Sutton Hoo-hjelm, Gaberland? Den er dyr. Hvorfor står den ikke? Den er meget dyr. Den er dyr. Ja. Og den der ikke er alt for dyr, den er også herregrim. Den er slet ikke rigtig. Den er falsk. Jeg vil have den pæne udgave. Ja. Så er der ved at være sat op. Peter har lidt udrustning her. Og vi har fået sat vores våbenstativ op. Så man kommer over og pille rod rave lidt ved noget af det. En lille bitte smule. Der står faktisk hjelme i sådan nogenlunde historisk rækkefølge og våben også. Så man ligesom kan følge våbenudvikling og lidt udrustning hernede. Og herinde, der sidder hele banden og feder den. Så er der altså fuld gang i formidlingen hernede. Der er blevet åbnet op, og publikum er kommet ind. Og så bliver der altså tiltrukket en hel masse. Jeg tror både, det er en blanding af, at der er skygge dernede, og så sidder de og fortæller lidt af hvert. Ja, der er altså virkelig flot. Vi er lige ude for lige at indhente folk, der skal lave noget underholdning til aktøraften, og så kommer vi lige forbi herude. Det her. Det er fedt her. Det er altså lige her, man skal sidde og nyde en lille kold en. Så underholdningen, det bliver skide godt i år. Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på, men... Mest fordi det er dig og David, der har bestemt, hvem der skal lave noget. Ja. Vi har været ude lige at udpege nogen og sige... I skal lave noget, I skal lave noget, I skal lave noget. Og det bliver skide godt og sjovt. Og jeg ser faktisk det eneste fornuftige, der er blevet lavet i dag. Det er Dennis, der arbejder hårdt i de mest kølige elementer, vi kan finde her på pladsen. Det eneste sted, der er skygge. Eneste sted, der er skygge, ja. Det er behageligt. Du kan også se på de svedperler, han har på panden der. Det er pissekoldt, det her. Ja. Så er vi lige ved at ruste op. Det var overhovedet ikke varmt. Og det bliver kun koldere, her vi går op i heden deroppe. Så lige om lidt, så går det løs. Vi glæder os. Falkemar er der det, som vi ser lige her. Så vi nok kan se, så er forhandlingerne ved at gå i hårdknude. Så er vi tilbage fra kampshow af. Der sidder 2 kloge hoveder her. Og der sidder nogle af dem, der arbejder hårdt i nære. Var det hårdt at være i arbejde? Ikke så galt. Så har vi lige et par andre medlemmer herovre, og så har vi Heidi, der er ved at lave lækker aftensmad. Og helt ude bagved der, man kan lige ane det. Derude, der står Jeppe og rører i gryderne. Kogekonen Jeppe. Der bliver der spist aftensmad. De fylder på tallerkenerne der. Der har vi nogen, der allerede har været ved fadet. Det gik hurtigt. Og så har vi nogen, der ikke må få mad. Så har vi børnebordet hernede. Hvad så, børn? Hygger I jer dernede? Og godt. Så er vi lige ved at gå klar til, at vi skal på stranden, ikke? Ja, det vil jeg selv vil gå med. Hjalte er også klar. Jeg er klar. Dykkerbriller i panden. Og Ronja, hun er totalt klar til strandtur. Så er vi altså på vej til stranden. Og altså lækkert herude. Og det er jo godt, at sol lige nu, der kan man ikke blive solskoldet. Kan man ikke det? Godt, jeg ikke kan solskoldet. Det tror jeg er noget vrøvl. Så er vi altså ude og bade. Lige om lidt, så er alle mand i poolen. Så er hele teamet dælme ude og bade. Eller næsten hele teamet. Der sidder nogle få tilbage derinde, som ikke gider den slags pjat. Så drenge og piger, hilser I lige en tur. Yay! Og et par drenge herovre. Laver du lige en maveplasker nu, Jeppe? Må vi lige få den? Ja da! Hvor er det smukt, mand! Så bliver hans røv også lige. Han er rigtig faste baller. Så er vi dælme tilbage. Efter en lille strandtur. Og ja, der var lige nogen tilbage lige at holde vagt her i lejren. Så sidder vi lige i noget aftennydning her. En af mig, vi har lige en kongeudsigt ud over her. Hvis man lige tager her. Ej, hvor er det godt det her. Det er altså det, de unge de kan lide. Så er der aftensmad. Eller ikke aftensmad, aftenshygge.
Vi har lige hele banden her. Ej, der bliver bare hygget her. Fordi vi sidder i det bedste sted, i den lille, hyggeligste lomme i hele Danmark lige nu. Så er vi lige gået til mjødsmagning heroppe i Job. Og vi har en ny frivillig på banen. Vores dommer står herovre bagved. Vi skal ud og olierestle lige om lidt. Det er rigtig godt ude i alt det dejlige sand derude. Vi starter med og contestant number 1 er Rune herovre. Vi starter med at smøre os ind i olie. Ja. Frityre, hvis vi ikke Ja, så frityreolie. Og så når vi alle sammen godt indsmurt, så skal vi wrestle ude i sandet. Så bliver det derude. Lige præcis. Alle glæder sig. Så er klokken 2, og vi har lagt dem alle sammen i seng nu igen. Skål, Thomas. Skål. Skål over på den anden side. Vi har drukket i timevis nu. Ja. Vi sidder faktisk, fordi David han snakker om, at han er begyndt at gå meget på Grindr. Ja. Fordi der er en masse hyggelige folk, han gerne vil møde. Til gengæld så er vores lokale mjødpusher, han er gået kold. Ja, nu gad han ikke. Nu tænkte han, nu gider jeg ikke høre mere på. Hans ekskæreste. Vi har sendt Job hjem. Vi er altså stået op. Jeg har glemt helt lige at dokumentere, at vi skulle ud af sengen også. Jeg bliver til gengæld holdt hen her af min anstandsdame. Det går Ida. Vi har smurt mad til børnene. Og vi har efterladt Gabriel derovre på de billige rækker. Ja. Og du har fået kaffe, så du klarer dig. Så sidder vi lige her i skyggen og nyder, at vi ikke er ved at blive stegt levende ude i solen. Ja, fordi lige herude, der hedder med hissig. Der er nogen, der har styr på, hvad er graderne i dag? 41, ja. Og det føles værre i skyggen. Så er der middagshede. Der er blevet spist middagsmad i alle. Han er gået lige direkte i sodabajerne der. Nej, Halte, hvor kunne det ske? Har du spist makrel med panden? Ja. Så er vi lige op forbi at besøge ham, Tobi, heroppe. Der er en masse kloge ting, han står og fortæller her. Så er vi lige crashet op ved Bo. Mest fordi vi ved, at Bo han har gode sager, han har gemt her. Sidst jeg var, der havde han jo startet sådan en krovirksomhed med konceptet øl og økser. Det kan vi alle sammen lide. Så er vi lige ude og lige kigger os lidt omkring her. I alle de fine boder. Ikke også, Lena? Jo, du er ude for at shoppe. Lige om lidt tager vi ingen penge. Klokken den er 1, og alle er trukket ind i skyggen her. Og hernede i bagenden her, der bliver der altså spillet brætspil til den store guldmedalje af dem alle sammen. Det er fornemt. Heidi, hun sidder og myrder en pind her. Nej, den bliver den flotteste i hele verden. I hele kongeriget. Ja. I hele kongeriget er den flotteste pind. Så er der kommet hundevalpe i lejren, og det er til stor glæde for alle børnene. Så er der eftermiddagshede. Vi har søgt ind i skyggen. Der er snart lukket marked. Peter og mig har lige været op og banket dem alle sammen. Det gik rigtig godt. Og der var det aldrig alt for længe, før de smed de sidste publikum ud. Og så ville vi spise. Velkommen til TV-køkken her hos Vikinger. Gabriel, hvad skal vi lave i dag? Hvad? Det er samme, som vi laver hver dag. Og lige se en gang. Kål. Masser af kål. Skytter det tyndt, så Ja. bliver det til vikingespenat. Så bliver det til vikingespinat. Og hvad er det, vi har hernede? Det er pølse. Pølser. Hvad er det her? Det er noget andet. Det skal også i. Hvad er det Det her? er gris, og det er vand. Og det er simpelthen hele retten. Gris, flæsk, vingummier, kål og vand. Yes. Jamen, så nemt kan det gøres. Så gik vi lige på stranden igen nu, efter vi har spist, fordi det ville være rarest, ikke også? Lige at blive skyllet af. Så er vi tilbage fra en lille strandtur, ikke også? Det var dejligt lige at være ved stranden. Nu kommer de sidste rester. Så er der aftenhygge. Vi har fået fint besøg. Ej, hvor er det godt lige her. Hvad får du, Ronja? Chips. Og så har vi tester op og underholde nu. Det er dejligt. Så er der aftenhygge. Masser af det.
Så er vi lige stoppe til mandag. Det er fordi, han vil byde os på noget dejligt at drikke. Vi har jo kun de gode varer her. Det er rigtigt. Det er alle de bedste sager, der er lige her. Så nu vil vi lige sidde heroppe i, hvor der er lige sådan lidt aftennydning og lige nyde en god øl og en lille chatmjød. Så er vi på vej i seng. Der er lige et par stykker, der sidder op her nu. Og Hjalte og jeg. Hjalte, han står lige foran os nu. Vi er på vej ind for at sove. Så må vi se, hvornår mor og Ronja, de kommer tilbage. Så er det altså onsdag morgen, og resten af holdet, de ligger og sover inde i teltet. Men jeg er vågnet op nu, så jeg vil liste ud, så vil jeg kigge, hvordan det ser ud udenfor. Så er vi kommet ud, og der har været hygge her i går. Folk de sad ude og snakkede lige så stille. Og ja, så er jeg altså kommet lidt tidligt op, kan jeg se. Men det giver så bare en helt anden stemning herude på markedet. Man har den her form for ro. Så har jeg ryddet bordet for Dora her til morgen. Lena er stået op. Og har lige fundet lidt tidlig morgenmad her, får man nogle nødder. Og vi har spottet kaffen. Og nu var det 20 minutter til morgenmaden åbner op, så må ikke det hjælper lidt på det hele. Jeg er gået op for at spise morgenmad, ikke godt, Lasse? Ja. Vi sidder her med en masse søde mennesker og spiser morgenmad. Resten af dem lige har sat sig derovre. Og dagens måltid står på hamburg, ost og kaffe. Så har vi spist morgenmad. Nu er vi gået ned til snitteværkstedet. Hernede Heidi, hun er ved at snitte en meget stor ske. Ja, det er meget langt. En meget lang ske, det er så man kan spise fra naboens gryder. Det er en smart måde at få hurtig aftensmad på, og nem aftensmad. Nu sidder vi lige og nyder, at der stadig bare lige er en lille bitte smule til at være herude i luften, inden det bliver alt for varmt. Så er det meste af holdet ved at være stået op. Hjalte og Lasse, de var oppe og hente skak. Og lige om lidt, så åbner sluserne, og så vælter det bare ind med publikum. Vi er på vej ind for at handle ind til aftensmaden i morgen. Yes. Der er taget 2 dejlige damer med her. De skal servicere mig hele vejen. Det bliver altså godt. Så er vi tilbage efter at have været inde og handle. Og det er altså fuld gang i formidlingen herude nu. Hjalte, han er færdig med at spille skak. Og her nu. Ja, der har vi den vortende mor. Det er godt fra jer. Så har vi lige crashet op med Anders. Lena, hun er oppe og hente sig en dims. Anders, han borer en dims. Det er så fedt med en fed dims. Ja. Lige ude og opgave underholdning igen. Vi er lige listet hernede en tur for lige at kigge os om. Og så lige brede det gode budskab ud. Vi er tilbage efter rundtur. Vi er ude og lige se, om vi kunne opkræve noget underholdning til på fredag. Det fik lidt mere til at tabe den enkelt undervejs, men der er plus på kontoen. Så er vi klædt om. Vi sidder lige lidt i en stol lige nu. Slapper af. For der er lige et kvarter til, vi skal gå op og være klar til det der kampshow der. Men det betyder ikke, at der er noget, der går i stå hernede i lejren. Der er fuld gang hernede. Men jeg og Peter, vi går op for at tumle lige om lidt. Jeg er lige ude på eventyr. Vi vil gå op og se, om ikke vi kan få en god udsigt heroppe lige om lidt. Ja. Så er vi altså lige nået så langt, som vi kunne komme op, men den er sat med flot. Det er altså en ordentlig bygning. Et vældig syn. Så bliver der lige lavet aftensmad. Henriette, hvad er det, du har gang i der? Jeg har slagtet en gris. Du slagte en gris? Hvor er Rune? Lord Bacon, jeg var lige ved at være bekymret der. Ja, men det er min kampgris, hun har slagtet. Okay, det er kampgris. Det er forrest. Så bliver der spillet fælles ølspil herude. Det er, vi mødes på midtens spil. Kan vi ikke lige få en skål herude? Skål!
Hvor er det fedt. Ja, lige præcis. Så sidder vi lige herude igen. Ja. Det er de unge, der sidder der, kan jeg se. De er fuldstændig vilde. Ja, det er rigtigt, det. Og her der har vi flere medspillere heroppe på banen. Ja, de er gået i vild gang aktionen der. Så er det ved at være halvsent. Der er stadig folk hernede, og vi hygger og fester. Og det er så hyggeligt. Og det jeg se her, de debatterer helt vildt. Sådan morgen, torsdag morgen, klokken 7, og David og jeg er lige stået op. Eller David er måske ikke engang lige stået op. Jeg er lige stået op. David kom over fra hækken af. Guderne må vide, hvad han har lavet. Sikkert noget med fækalier og grønt. Når de får rå oppe her, passer båden. Og jeg kan se, der er liv deroppe bag nu. Men nu er jo velpåklædt og yndige allerede. Så lige om lidt, så skal vi dame op og have noget godt at spise. Så sidder vi lige her og feder den af. Vi har spist morgenmad. De fleste af os har spist morgenmad. Der er nogle få sløve folk, der kun lige er kommet op, der skal op og spise morgenmad. Ja. Men hernede, der har vi siddet og været kreative. Jeg skal op og forhandle et krus på plads nu. Han skulle have så et sort tempel her, krus med røde kryds, så det har jeg selvfølgelig lavet. Så må ikke det virker. Vi skulle i gang med at lave mad. Herude der ser vi de to kokke, og den sidste han står her og snakker. Herover der har vi fuld gang i at fyre op for olien, og herover der er noget af alle de gode sager, der skal på. Her er lige lidt grønt, og herinde, det er fyldt med kød hernede, det kan de unge godt lide. Og vi har snydt lidt på forhånd. Nej, der er svin i gryden. Så er der lige middagspause. Middagsmad er der blevet spist, og lige heroppe, der er Jeppe altså lige ved at snitte lidt af det der lækre kød fra i går. Så det er der lige lidt ekstra af. Nå, så vil jeg gå en tur ud og se på hele markedet herude, så kom I med på en lille tur. Og så lander vi altså i vores egen lejr igen, efter en lille fin rundtur. Så sidder vi lige her og har lidt nydning.
Fordi at, nu er det værste publikumslæb ligesom løbet af. Og så sidder vi bare lige her og nyder, at der er lidt ro og lidt stillhed, og så sidder vi her og laver mad. Det gør man ved at sidde på sin flade bagdel her, og så stiger på, at maden den bliver bedre. Ja. Smage på den en gang imellem. Ja. Så bliver der altså lige lavet nakkesteg. Desværre, så kan man ikke få duften med på video, men jeg kan forsikre jer om, det er helt fænomenalt. Så har vi sat damerne i arbejde. Og er der noget smukkere end 2 kvinder, der står og knokler i køkkenet? Ja, tak. Ja. Og herover der er der bare folk, der færer den. Hygger sig lidt. Så kommer mesterpuleren. Rafael. Puler. Se nu her. Pule. Det mor. Og så skal det lige have lov at stå 5 minutter lige at suge. Så bliver der altså spist. Vi har fint besøg. Så har vi spist aftensmad. Vi sendte kaberne afsted. Og der bliver hygget lige så stille rundt i krogen her. Jeg tror i aften det bliver lidt en stille aften. Prøv lige at se her. Så sidder vi lige her og nyder det. Der har vi lige altså, når ikke det pisser igennem, så kan den godt holde tør. Det er bare lige, når man får skybrud, så er den sgu ikke helt, så er det ikke helt godt. Så sidder de 2 koner derovre. Sidder de og kværner. Ja, der sidder 2 andre koner, de sidder og kværner lidt. Feels easy and true. Så er det fredag morgen. Jeg er lige Lena, der er stået rigtig tidligt op. Og ellers så er der egentlig meget ro herude lige nu. Det var ikke så længe før vi skal op og have morgenmad. Så er vi oppe og spise morgenmad med alle godt folkene. Hele vejen herovre. Ja, de har det ikke så godt alle sammen. Vi skal lige have kaffe og sådan noget for at få øjen. Så har de lige sat et lille fint skilt op herude. Det er godt, at vi selv kan lave vores egen mad. This ain't gonna fly. Det går, David. Det går. Det går. Ja. Den skal du beholde på, David. Ja! Det er koldt. Nej, stop nu. Det er koldt. Det er koldt. Det er den, du skal på. Du kommer ridende ind. Nu kan du gå ned til Det bliver ømt. Rider hønserøv og det bliver så godt, det her. Så er markedet åbnet. Eller, det åbnede for 10 minutter kvarter siden. Og så har vi sendt Heidi ud i solen for lige at fortælle om alle de ting, man skal lave, når man har våben i hænderne. Så er jeg lige gået på besøg heroppe ved Tobi. Vi har sendt ham væk, fordi han er bange for kanoner. Så, men så har vi alle godt folk deroppe i stedet for. Det er også hyggeligt. Alle de døve. Ja, alle de døve, ja. Dem, der sidder på første parket. Er vi tilbage efter kampshow. Det var vældig varmt. Vi ser hernede, så er der flere, der er ved at hydrere lidt her. Ja, de er lige ved at sætte sig til at tørre. Det er dejligt. Så er markedet lukket, og der er fyraftensmøde heroppe. Det er dybe tanker, der bliver overvejet her. Vigtig information, der bliver delt. Så det kan man godt lige sidde her og klappe sig selv på skulderen over. Så er vi faktisk ved at være klædt om. Tøserne, de er rendt op for lige at dække bord derop. Der er nogle tøseting. Og vi har klædt om for at se labre og lækre og dejlige ud. Nogle af os. Og resten, de er her. Så er vi landet heroppe i haven oppe ved sukkerfabrikken. Det er så småt startet på, at vi lige skal have lidt taffe her. Og så har vi lige David. Han er infantil, som sædvanligt. Så er vi altså oppe. Der er begyndt at dukke godt med folk op her. Lige heroppe. Det er her, vi skal være. Der er dækket op deroppe.
Her der sidder alle det billige selskab. Så er der næsten ved at være fyldt helt op med gæster. Og det var ikke ret længe, før vi sætter os til bords. Og så kan vi altså komme i gang for alvor. Og spiser vi altså lige god mad. Heidi, hvad du har fået dig der? Det hele. Det er helt en af hver. Ja, en af hver. Hvad er det nu med alt det, I kunne vælge, børn? Hvad I har taget? Brød? Rød, ris, frikadeller, ris og væk. Det er en skam, I kan slet ikke prøve at smage noget af alt det andet. Warming both our hands, simple things we understand. Favorite song, turn down low, time moves softer when we're home. Curtains drawn, the day is done. Small moments are the biggest ones. Every breath a quiet ease. Life feels kind of nights like these. No plans, no grand design, just your hand resting in Så er vi nået til desserttid. De sidste underholdning er kørt af, og lige så stille blevet ud i haven. Og er der altså pause, og de er alle sammen væltet herude i teltene for at ryge. Og lige at se, alle de sønner, der er herude for at ryge. Og nu røg også Quest. Så er vi lige kommet ned i lejren igen efter tafel. Og så skal vi lige slappes en lille smule af, så tror jeg. Så kan jeg slappe lige på den her, der går ud til de stjerner sammen med alle pigerne. Så er det altså morgen, lørdag morgen, og sidste dagen, det er dag, vi skal pakke sammen og hjem. Og så har vi været en uge afsted på Tranekær. Men en fantastisk uge, og så er der ikke så meget at sige mere om det, end at vi selvfølgelig glæder os til, at vi skal afsted næste år. Så har vi været oppe på morgenmad, og vi er landet nede i lejren igen. På stykket også i hvert fald. Der er stadig nogen, der ligger og sover inde i deres senge derinde. Så er det ved at være middag. Og selvom vejret blæser lidt, så er det jo faktisk ikke ringere, end at så kommer der nogle flere publikummer ind. Så der er ikke noget, der er så dårligt, det ikke er godt for noget. Så er kampshowet over, og vi er lige vendt tilbage til lejren. Og duen er sgu reddet en lille smule, så den er kommet ned nu. Det blæser jo lige lidt af en pelikan, men heldigvis, så er, når det blæser, så er det alligevel ikke varmere, end man godt kan sidde i solen. Så er vi lige samlet til sådan et stort fælles gruppefoto lige om lidt. Det bliver altså godt. Det glæder vi os til, ikke alle? Så bliver der pakket lejr ned. Vi skal have lukket ordentligt ned for det hele her nu. Og så skal vi have pakket trailer, så lige om lidt, så er vi altså dem, der var her. Så er vi nærmest ved at være færdige med at pakke. Det ser godt ud, drenge. Der er lige et hængeparti herovre, tror jeg. Men ellers, så er vi altså ved at være der. Nu tror jeg, vi vil takke af. Sige tak for et godt år. Og så ses vi bare igen derude. Jutas gloria clan so grand, where many families meet. Together we venture markets wide, with tales and goods so sweet. Our hands craft tents and sturdy tables, benches strong and true. In the heart of bustling markets, our Viking spirit grew. Yotar Skari united kin, in markets far and wide, with stories shared and goods to trade, we stand with Viking pride.
ved at pakke ned. Jeg skal afsted på markedet. Her. With every stitch and every craft, our heritage we weave. In every song and every tale, our Viking hearts believe. Together we embrace the night with stars as our guide. Jotar scary bound as one with strength and love beside. Jotar scary united kin in markets far and wide. With stories shared and goods to trade, we stand with Viking pride. By day we craft, by night we feast beneath the starry dome. In the warmth of kinship's glow, we find our Viking home. With every drink and hearty meal, our bonds grow ever strong. In laughter and in revelry, we know that we belong. Together in the firelight, our spirits dance and soar. Jotar scary Viking clan, forever we explore. Jotar scary united kin in markets far and wide. With stories shared and goods to trade, we stand with Viking pride. By day we craft, by night we feast beneath the starry dome. In the warmth of kinship's glow, we find our Viking home. So let us raise our voices high to celebrate our clan. Jotar scary, a Viking family, united hand in hand. In markets and in feasting halls, our legacy shall thrive.